Hvorfor er Darth Vader mere populær end Luke Skywalker? Hvorfor er skurkene, fiktionsskurke, ofte så meget mere populære end fiktionshelte? Det er det spørgsmål eller paradoks, som jeg vil forsøge at sige noget fornuftigt om til forskningens døgn i år. Den forskning, som jeg vil præsentere, den peger på, at vi kan forklare, hvorfor nogle mennesker er mere interesserede i skurkene. At det simpelthen er fordi, at de har lidt samme personlighed som skurkene. Så de mennesker, som er mere selvhævdende, som går op i deres egen personlige succes, og som nogle gange måske går mere op i at komme først, end at komme overens, at de rigtig godt kan lide skurkene. For sådan er skurkene jo også. De er også selvhævdende. De går også efter deres egen succes og er fuldstændig indrettet på ligesom at realisere deres egne ambitioner. Og det er altså det match, som jeg mener, kan forklare, hvorfor nogen bedre kan lide skurkene end andre. Jeg håber, vi ses til forskningens døgn.